bold på tværs. Lige ved at blive farligt. Så der er straffespark. Ivancevic, der tager den på sig. Og en skidt start for OB. Der er ikke noget var, der kan redde dem i første division. Vi får den ikke lige at se her, desværre. Lad os håbe, at den kan komme igen. Det så. Og så går holdøgneren så klar. Han sætter den ind til Frederiks, og så får Esbjerg en drømmestart i Odense. Oprykkerne sætter sig selv foran imod OB, det suveræne hold i den her sæson. De får altså en meget start efter et straffespark. Hvor Ivancevic har hånden på, og Tim Frederiks, han kan notere sig sit 6. sæsonmål. Og så er der lidt at jagte for OB igen. Og får sparket den lige ind på Gadegaard. Der er hurtig reaktionsstærke. Nu kan det gå helt galt igen. Mange OB-spillere med fremme. Mikkelsen finder Kjerngaard, der trækker forbi. Dietzson. Og et hjørnespark. Obuso går trukket igennem. Lucius Don Dietzson søger afslutningen. Det kommer så fra Mane i stedet for. De mangler ikke meget OB. De presser på. Og Esbjerg kan være lettet op endnu en gang. Den her gang var kvaliteten bedre. De kom mere frem til det. Og Mane manglede bare lige det sidste. Med sit gode venstreben. Det er ikke meget, den mangler. Og se om det lykkes for ham. Flad variant til Mane. Kommer tilbage til Mikkelsen. Slår den ind mod Kjerngaard. Så var han der igen. Så er han tilbage. Luka Kjerngaard. NordicBet Ligaens topscorer. Tilbage i startopstillingen. Og tilbage på måltavlen. 1-1 imellem OB og Esbjerg. Han har været på lur så mange gange allerede i det her opgør. De har forsøgt at finde ham på de her indlæg. Og han har stået helt rigtigt placeret. Nu skulle de bare finde ham. Det lykkes så her fra Mikkelsen. Med et roligt lille indlæg ind i panden på ham. Gadegaard når den ikke. Og så er der ikke meget at gøre. Luka Kjerngaard. 11 mål. I 10 kampe. Så Bull, lang bold, ender hos Owusu, finder Bunde, han har plads til at gøre noget. Jakob Bunde, der forsøger sig, og der fik han Hansen på. Der er en Gadegaard, fin redning, og Bunde, der endnu en gang forsøger sig. Kæmpe chance tidligt i opgøret. Den er den prøvet han så at køle forbi indtil videre på den her variant, der lykkedes meget fint før. Kan give den tilbage til Mikkelsen igen, det gør han så ikke den her gang. Ejdom, der er plads til at sparke Max Ejdom! Fjerde sæsonmål. Sikke et spark fra Mads Ejdom. Den sejlede hele vejen ind. Der så han bare i hjørnet var frit. Og Max Ejdom. Han kan næsten ikke stoppes for tiden. Det er noget, de nyder i Odense og på Fyn. At en af deres egne præsterer så godt, som han gør. Det tror jeg var helt rigtigt for Frederik Svendsen. Men de har godt nok travlt nu. De får heller ikke lov til at få mere. Frederik Svendsen fløjter af.